Jeg hedder Claus Møller, og jeg arbejder som teknisk chef og filialchef her hos James Hardie. Vi rådgiver alle byggeriets parter. Det er lige fra bygherrer til arkitekter og projekterende. Det vigtigste er at få formidlet vores konstruktioner og løsninger på en tillidsfuld og troværdig måde, så kunderne har lyst til at benytte vores produkter. Vi prøver at være på forkant med nye produkter og smarte løsninger for at gøre det nemmere og mere skånsomt for håndværkere. For nylig for eksempel et eksempel, hvor vi har lavet et udviklingssamarbejde sammen med CHEP. CHEP er en virksomhed, der laver skudværktøj til byggebranchen. Altså det er både med klammer og søm og som noget nyt også skruer til forskellige indfæstninger og montage af plader. Så nu er kommet på markedet med en skrue, som er velegnet til at kan blive skudt på helt almindelig stål. Det har jo været lidt et win-win samarbejde med CHEP i forhold til, at de selvfølgelig også gerne vil være på forkant med at kunne tilbyde løsninger, som deres konkurrenter måske ikke har. Og det samme er selvfølgelig gældende for os. Vi er også interesseret i at fremme byggeriet og de løsninger, der er med især vores produkter selvfølgelig, med en smart og nem og nytænkende måde at montere tingene på.